Han kunne da godt score ind, hvis det skulle være. Kan da ej. Hvad siger du? Det ved jeg ikke. Jeg er sgu også lige glad. Hold nu kæft, I ved, jeg kan score hende. Men så gør det. Det er det. Nej, det gør det. Ja, om du kan vente lidt, då gør det her. Ursäkta, jeg kommer straks. Kan vi ikke gå udenfor? Nu? Vi höll precis på att beställa här, kan vi? Ja, nu käften, hon ska komma. Det där. Det är inte ditt liv. Fröken, ursäkta. Jag vet inte ens vad det heter. Vad fan är hon? Salto. Salto. Kan vi lige være snille og hente en anden? Kan du ikke se, jeg står og snakker med dem? Ja, jeg ser det, ja. Vil I være snille? Hun er ikke død. Nej, det er derfor, jeg prater med hende. Sæt dig ned. Hvad er det, som pågår her? Du er så sød. Sæt jer ned. Du, kan du låta damen der være i fred? Sæt dig ned. Du, passa dig. Sæt dig ned. Hjælp! Vær rolig, Benjamin, der skal jeg ikke noget. Sæt jer ned. Hør du, vi tycker nu, at det er ni, som skal sætte jer ned. Du og den her jævla svartskallen. Hvad tycker ni det? Ja, det tycker vi så. Smid bokserne. Va? Den forsætter. Okay, okay, okay. Okay, okay. Benny, rull ind i industrier. Så godt det her. Tak. Sig som en gris. Ui, ui, ui.